Jeg har blevet med selv. På toilettet træner pigerne fra 8210 i minutterne før de skal synge. Måske for sidste gang. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, jeg sover. Vi giver alt, hvad vi har. Vi giver maksimum, og men så, altså, og men vi bare skal danse, for det bare siger, det var alt for meget dans, heller det, end de siger, at... det var for lidt. Ja, heller for meget for lidt. Ja, alt. 8210. Så er det nu, vi leverer. Yes. Hun er mere end nydelig. Oh yeah, hun gør det godt. Jeg har gang fandt penge på mit kort. Ikke lægger hun i statet, og jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, jeg sover. For det kunne være en drøm, så jeg niver dig i hjernen igen. Røv så vild, at nogen på tempen. Damn! Upti, hånden på Gucci og skyld. Det er lige meget. Videre. En gang til. Hendes røv går op og ned som en flyder. Boing. Og hun bliver videre, boing. Så fantastisk, kan næsten ikke have det. Vend nu ryggen til mig, pigen gør mig lykkelig. Tonja, so sharp, 8210. Er I klar? De er jo mere grupper end nogle af de andre grupper, ikke det, vi er enige om? Tak for det. Okay. Vi kunne det på 5 minutter siden ind og ud perfekt, ikke? Ja. Så kommer vi ind og ser vi So Shock smilehuller, og så kan vi det musik. Jeg ved ikke, hvad det er med de smilehuller, ærligt talt nu, altså. Kraftedeme charmerende. Jeg sidder der også og smiler og sådan noget, men det lyder jo forfærdeligt. De prøver. Synes du, der er nok til Jeg ved det. et live show? Jeg ved det ikke.